Hej YouTube, velkommen tilbage til en ny video. Det er lidt lang tid siden, men jeg tænkte det var nok på tide at jeg lavede en ny video. Og det er så blevet et mod review. Og modden den hedder Blaze Tools, hvis jeg ikke tager meget fejl. Og det den sådan gør, det er at den adder sådan nye armor og våben og sådan noget. Og tools, sjovt nok, ind til Minecraft. Og jeg vil vise jer nogle af de, jeg vil vise jer alle de ting, som man kan craft ud af de her blaze rods, som er den ting, man bruger til at crafte alle de der sjove ting og sådan noget. En af de ting, vi skal bruge, det er det, der hedder en blaze ingot. Den crafter man på følgende måde. Bare sådan en 2x3. Og så får man en blaze ingot. Med den her ingot, der kan man bygge en eller anden blok. Jeg er ikke helt sikker på, hvad den blok den sådan gør, men den ser sådan her ud. Sådan der. Og den er meget fin. Det kan være et eller andet dekoration eller sådan noget. Og hvis I putter den ind i jeres crafting table, så får I så 9 blaze ingots tilbage. En anden ting man kan gøre, det er at man kan lave tools med dem, eller med de her blaze rods. Man kan lave en skovl. Jeg bygger de tingene, og I kan bare følge med hvordan man gør. Det er bare alle de normale opskrifter på de der crafting ting. Jeg ved ikke lige hvad man skal kalde dem. Det hedder vel bare crafting ting. Og så kan man også lave et sværd. Sådan der. Det er alle de tools der er. Og de graver pænt hurtigt. De graver lidt hurtigere end vent lige. Det var måske lidt fail måde at jeg glemte lige at jeg var i game mode. Jeg slår lige fra. Sådan der. Og nu kan I se hvordan det ser ud når de graver. I må undskylde hvis der er lidt lag. Det er sådan en her. Eller det er sådan en tempo her. Og det er vist jeg mener det er sådan nogenlunde det samme som diamant. Og så hugger de så også. De hugger lidt hurtigere. Det er en lille smule hurtigere end diamant, men ja. Og så er det også lidt lettere at få fat i end diamant. Og så holder det også pænt lang tid. Hvis vi så lige går op igen. I kan se det vil blive nat. Nå, det siger vi ikke til nogen. Hvis vi går op igen, så kan man bygge armor. Det er bare helt normal armor. Jeg vil ikke vise alt sammen, fordi I burde kende måderne at craft armor på. Og som den sidste ting, så kan man også bruge normalt, altså hvad man normalt vil bruge, for eksempel, hvis jeg lige går ind i game mode. Så for eksempel man kan bruge for eksempel diamant til at lave de der tools, eller jern. Og det gør alt sammen, når man bruger de her blaze rods, så gør det alt sammen, at det holder meget længere, end hvad det normalt vil gøre, hvis man brugte sådan en træskaft. Ja. Som jeg glemmer hele tiden jeg er game mode. Men de har selvfølgelig alle sammen hver deres tempo og med men det er sådan det er en fin mod hvis man gerne lige vil have nogle ekstra tools eller armor for den sags skyld. Så jeg synes I skulle downloade den hvis I gerne vil have lidt ekstra ud af jeres Minecraft. Så ja, det var alt herfra, og I kan godt forvente at der begynder at komme flere videoer. Så ja, håber I nåede videoen og I ikke sådan tænker for meget på alle de fejl eller sådan alt det jeg koks i, men det siger vi ikke til nogen. Ja, vi ses YouTube. Hej hej.